Vi præsenterer KitchenAids elektriske kedel. En kedel på 1,5 liter, som med glat og afrundet design samt dobbeltvægtskonstruktion kombinerer elegance og ydelse. Skub den variable temperaturstyring til den ønskede indstilling. LED-lys angiver den præcise temperatur. Vælg 100 grader Celsius for optimal smag ved brygning af sort eller urtete. Lidt lavere temperatur til stempelkaffe. Eller endnu lavere temperatur til grønt te. Temperaturmåleren viser præcise aflæsninger, selv når kedlen ikke står i basen. Og dobbeltvægtskonstruktionen holder vandet varmt i længere tid. Elegance og ydelse til dit køkken. Opdag KitchenAid Artisan.